Hej Anna, her kommer der en video til dig med fokus på dine hofter, din lænd, rygsøjle og ryggen. Og hvis du starter med at lægge dig ned på ryggen, helt fladt ned, og lige tage nogle vejrtrækninger ind gennem næsen. Og bare give fuldstændig slip ud gennem munden. Igen, ånd ind gennem næsen. Slip og ud gennem munden. Giv slip på dine tanker. Giv slip på spændinger. Giv slip på bekymringer. Så hver gang du ånder ud, slip det, der ikke nærer dig. Og vi starter lige lidt op med et stræk her. Du trækker dit højre ben op til kroppen. Så lidt ud mod din armhule. Og så kan du lade vejrtrækningen gå ind og ud gennem næsen. Dybe indåndinger ind og ud gennem næsen. Mærk hvordan du lader kroppen slappe af på hver udånding. Så må du gerne skifte ben. Trækker dit venstre ben op mod kroppen. Og det kan være en god øvelse lige at starte med. Og lige en dyb vejrtrækning ind og ud gennem næsen. Så strækker du benene ud, og vi går til krokodilleøvelserne. Så med en hoftebredde mellemrum mellem dine fødder, lader du nu fødderne gå lige så stille fra side til side. Så kan du sætte dit højre ben over venstre, og igen vippe fra side til side. Og vær opmærksom på, at du ikke kommer til at spænde op i din lænd, i hofterne, i ryggen, i maven for den sags skyld også. Så det er bare nogle små bevægelser her til en start. Du skifter. Så sætter du fødderne i måtten med en sådan lidt lang, hvad kan man sige, vi plejer at sætte dem sådan her, men nu lader du dem være her. Og vi bliver lige så stille fra side til side, uden at gå helt ned. Det gør vi ikke endnu. Vi skal lige have varmet lænd og lænde ryggen og hofterne op. Og der vil jeg sige, det er dig, der mærker efter, hvor langt du går ned. Ja, prøver at mærke efter. Så trækker du lige fødderne lidt længere op, og lad igen. Benene måske gå lidt længere ned. Vejrtrækning med, så du ånder ind til midten. Ånder ud til den ene side. Ånder ind til midten. Og ånder ud til den anden side. Og du må gerne lade hovedet gå modsat af, hvor dine ben de går. Så hele rygsøjlen op igennem nakkehvivlerne får lov at blive aktiveret.
kan du lige tage dine fødder så langt op mod din ende du kan. Og lad benene igen. Gå til den ene side. Så den anden side. Og her må du godt begynde at sætte et lille hoftestræk på. Bare en lille et. Så når de ben går ned til højre, så skubber du en lille smule op herfra, ned fra din venstre fod, din venstre hofte op. Og lav et lille løft. Så trækker du benene op til kroppen. Så presser benene lidt ned mod kroppen og rokker fra side til side. Bevar de dybe, rolige vejrtrækninger ind og ud gennem næsen. Og så skal du have den her, hvor du masserer dit underben. Så placer dit højre underben på venstre knæ. Og her mærker du selv ligesom hvor meget skal du trykke ned i knæet. Måske ikke ret meget, hvis det er ømt. Det er typisk, de fleste vil have ret ondt her på ydersiden, fordi der er nogle affaldsstoffer, der ligger der. Og nu viser jeg dig det bare, fordi på det her kvarter, der skal vi jo lige nå lidt flere øvelser igennem. Så bytter vi. Og så kan du altid bruge længere tid på det. Og du kan også altid sætte videoen på pause. Og så gør det lidt grundigere og lidt længere tid. Og det gælder ved alle øvelserne. Ja. Yeah. Godt. Eventuelt stræk dine ben op og lave hvilepåbevægelse, fordi det er super godt for benene, men det er også godt for dit lænd og ryg. Herfra kommer du op på den ene side og lægge. Strækker armen frem. Vi skal komme lidt længere ned. Bøjer benene. Sætter hånden i måtten her. Og hvis du ikke kan ligge på din strakte arm, så lægger du bare en pude ind under dit hoved. Vi starter med benene. Så du trækker dit ben, dit knæ op til kroppen. Åbner op. Fører benet ned foran det andet knæ. Gerne ned til gulvet. Fordi jo større rotation du kan lave i din hofte, jo bedre og jo mere virkningsfuldt. Ja. Du kører bare dit tempo. Og så kan du køre modsatte vej. Og åbne rigtig godt op. Og husk vejrtrækningen og forsøg at slappe af i det hele taget,
så meget som muligt i din krop. Vi lander her. Så er det din arm. Nu strækker du ligesom armen frem. Før den op over dit hoved, og hvis du kan lade den, du ligesom kan tegne en sol på, ja, nu har jeg jo fået lagt de her. Der skal have lidt plads. Så du tegner ligesom en sol på gulvet, så det bliver en god rotation op i dit skulderled. Strækker dig. Gå med bagud. Og så kører vi modsat. Og lander. Og så kan du bare rulle om på den anden side. Ruller simpelthen op på den her anden side nu. Vender jeg altså lige ryggen til dig. Meget uhøfligt. Men herfra starter du så med det andet ben. Laver så stor en rotation igen. Og modsatte vej. Og lande. Så er det din arm, du strækker godt frem. Og tegner igen den her sol op over dit hoved. Og går med rundt hele vejen ned op over din hofte. Tag en runde mere. Og så kører vi lige et par runder den anden vej. Op over hovedet. Og lander. Og den sidste øvelse, vi har aftalt, du skal have med i den her video, det er jo havfruen. Så hvis du laver en opstilling, der ser sådan ud herud, finder noget, du kan bruge. Sætter dig med din højre hofte helt tæt til pøllen her. Så sætter du en hånd på hver side af yogapøllen og prøver ligesom at dreje dig rundt, så det er din mave, der kommer til at ligge så vidt muligt her på pøllen. Placer dig. Læg højre kind i yogapøllen. Og sådan rock dig lidt på plads, så du kan komme til at slappe fuldstændig af. Det er meningen i den her stilling. Så ligesom give slip helt op fra toppen af hovedet, ned over dit ansigt, omkring øjnene, øjenbrynene, og ned over kinderne, til læberne, bløde læber, ned over skuldrene. Måske kan du lige give lidt mere slip over dine skuldre. Ned igennem rygsøjlen, ryggen. Ned til din lænd.
til hofterne. Så du lige kan synke lidt dybere ned. Slip din mave. Bare giv den lov til at fylde. Armene. Hænderne. Bare giv fuldstændig slip. Ned igennem lårene. Underlivet. Benene. Ankler og fødder får lov til at slappe af her i den her stilling. Og mærk din vejrtrækning. Trækker du vejret dybt og roligt. Og bliv endelig liggende. Så længe du vil. Så vis dig den her havfruestilling til den ene side, og så er jeg sikker på, at du kan selv tage den til den anden side. Men jeg vil hellere bare lade dig blive i den her stilling lidt endnu. Godt, Anna. Det var den her video til dig, for mig.